Og sende sammen og velkommen til min julekalender. I dag er det den 24. december og juleaften i aften, og det er helt sindssygt. Nu er endelig dagen kommet, når man er glad til, og så skal man bare vente helt til aften. Men så er det godt, I kan hygge jer med mine videoer her, og måske også mine andre videoer, hvis I nu keder jer an for mig. Men vi skal åbne den 24. jo her, som nok er virkelig nem, fordi det er jo, den er jo i der. Så jeg ser, om jeg kan åbne den. Jeg putter meget tape på, fordi I kan godt se, at den er gået i det stykke, i hvert fald kanterne. Ja, hvad fanden dag. Da da da. Juletræ med julegaver. Super fint. Og jeg vil ikke gå mig umage med juletræ i år, jeg har fandt prøvet på det. Så det her, det er en af mine julekalender. Fra nævrene. Og sådan ser den ud. Nedunder. Altså inden man putter der på toppen på. Yes. Og så skal I have ved nummer 23 og 24 her. Og det ved I nok godt, hvor I er, fordi jeg har peget på dem mange gange. Altså den 24 her. Og 23 er hernede. Nu går jeg lige hurtigt igennem det, fordi vi skal nå mange ting i dag. Så vi nok ved. Og et juletræ til. Wow. Vi har da fået tre juletræ nu. Men det her det er sådan med girlande på, hvor den anden var med lys. Så er vi spændt på, at vi åbner her aften. Og det er hundemand og et rensdyr. Jeg hører de så sammen hver for sig. Men også skal de sætte sammen. Men det er endeligvis på tre forskellige ting, heldigvis. Ja, det her det er på juletræspadden, det er på sekskanten, og det er på stjernen. Så heldigvis kun tre ting skal jeg. Jeg tror, det var ligesom sidste år, hvor der var den der stjerne-uro, hvor man skulle jave fire stjerner på samme. Men vi skal jo dem her i dag, og inden vi skal det, så skal jeg lige have åbnet min adventsgave, fordi det er jo også fjerde advent i dag. Det var der selvfølgelig ikke vise i år, fordi der var der vise i min aften, men det er også fjerde advent. Vi skal åbne den her adventsgave fra Brian, som er virkelig tung, skal jeg sige. Virkelig tung, faktisk. Men den er jeg rigtig spændt på. Nu har jeg taget den også til sidst, fordi han sagde, at jeg synes, at jeg skulle tage den anden med koppen før. Og det er sådan en æske. Okay, faktisk sådan en flot æske. Må jeg ønske, at den nummer sådan her? Og den nummer sådan her. Og det er et lys. Igen. Du er glad for lyser. Altså. Og den dufter faktisk lidt. Den er faktisk ikke pæn. Jeg kan ikke bedømme, hvad den dufter. Den dufter inde i andet, men jeg kan ikke bedømme af hvad. Jeg står nok på pakken, men jeg kan ikke gæste. Det må I skrive, Brian, hvis du ved, hvad den dufter af. Men rigtig fin. Så kan man jo tage to lys stående på mit bord, fordi jeg har en anden en foran. Som jeg har brugt. Det tænder mig faktisk ikke ret meget. Fordi at når jeg er lidt hjemme og holder styr på dem, og så skal jeg tænke på at sukke dem, når jeg går frem. Men jeg er meget fine at have stående bare til pynt. Så for nogle dage siden, så har jeg modtaget den her julegave fra ham. Som ja, er ret fed. Jeg tror bare, det er lignende ting, der står. Kære Sofie, du ønsker sin rigtig glædende jul. Kine Karni Hansen, Brian. Hvordan skrev han til mig, at jeg skulle åbne på video? Sammen med min adventsgave, så den ikke prøvede at komme under juletræet. Det var også helt mærkeligt, at jeg stod under juletræet, og familien fik at vide, at det var fra Brian. Ikke fordi, at de har fået at vide, at jeg får gaver fra ham, men er Ivan. Nu skal vi se, hvad han har fundet på sidste gave fra ham. I år i hvert fald. Okay, det er sådan noget. Det er fandme et godt ind, skal det siges. Og er det ringe? Hvis det er det, så det er i hvert fald nogle ringe værd. Men hvorfor det pakket så godt ind? Det er ringe, er det ikke? Jo, det er. Nu må jeg håbe, jeg kan passe dem. Det er størrelse S. Jeg ved ikke, om jeg kan passe S. Men de der søde. Har du hørt, at jeg har mange ringe? Eller ønsker mig ringe? Jeg har jo snakket om, at jeg gerne vil gå med ringe. Og så derfor klipper de to, som jeg går med til hverdag. Og så er det den der søn. Du har virkelig tænkt på det. Tusind tak. Og lige min stil, faktisk. Hvor de købte hende. Ja, måske. Ja, det behøver jeg jo ikke at vide, men... Næsten, du er næsten an for sød med at give mig så mange ting. Næsten an for gant. Men jeg er også ikke taknemmelig for andre de ting, du giver mig. Jeg er glad for andre, du giver mig. Det skal du vide.
Og tusind tak for den her fine julegave. Det var sødt af dig. Og så tak for anden adventsgave, selvfølgelig. Og så sagde jeg til jer i går, at jeg vil vise jer, hvad jeg har fået i pakke, pæner, gave og i youtuber pæneren i dag, sidste dag. Og min pakkepæner fik jeg den her, som er make-up fjerneren og kode til ja, make-up og ansigtet. Det håber jeg, at det er. Står ansigt på. Jo, make-up. Jo, det er til make-up. Jeg bruger også sådan nogle kude her til at tage make-up af, fordi jeg gider ikke det der andet. Hvad hedder det? Man skal putte ud på en vatrodel, og så tvære ud. Jeg kan ikke finde den rigtige produkt til det. Så jeg bruger de her vaskekude, som jeg køber sådan normalt. Eller nogle gange andre steder. Og de her er rigtig gode, synes jeg også. De er lidt nemmere at holde styr på. Og hurtigere at bruge. Og så ved I jo nu godt, at Morten Mønster var nummer 24. Og så her om bagpå, her står der. Gerne juleaften. Rigtig gerne juleaften. Jo, nummer 24 findes bag på bagsiden. Og så skulle man vende julekalenderen om og åbne den store jo. Og hvad tror jeg så var inde under den store jo? Nemlig den her store julestjerne. Eller julestjerne, der kan lyse. Jeg skulle simpelthen lige samle, så jeg har simpelthen samle den. Og skal vi lige prøve at tænde den, som det er just. Tada! Kan I se? Så står den sådan her. Og så i jo nummer 24, altså den lille jo, så var der batterier i. Og så stod der det der på bagsiden. Og så skulle man åbne den her til den store her. Rigtig fin gave fra ham og jeg. Selvom jeg ved ikke helt, hvorfor han giver det her, om det er fordi han kan give julen eller hvad. Det går godt sige, at det måske er fordi han kan give jul, men jeg ved det ikke. Det er i hvert fald en fin stjerne. Jeg har desværre ikke givet pas på den på min værelse lige nu. Men det får jeg aldrig flyttet hjemmefra på et tidspunkt. Så må jeg have den virkelig næste sted. Måske lige pakke den sammen igen, for det er ret stor. Jeg synes, man kommer ud skuret. Nærmest andet de ting, jeg ikke har pas på min værelse, som jeg gerne vil have med, når jeg flytter hjemmefra, er kommet ud skuret. Så det er super. Så det er det, jeg har fået i dag. Og så har jeg under de to ting. Så nu kan vi endelig komme i gang med at jæve de her to. Thank you.
I har lige blevet virkelig søde. Jeg gad godt prøve at sætte dem sammen sådan her, men det tror jeg ikke, man kan. Altså, de er virkelig søde. Og det er meningen, at de skal sidde sådan her. Jeg ved ikke, hvordan, om man går snore igennem, og så der og der, så de hænger sådan på en måde. Eller hvad? Så er det her i fin juletræ med fin garjante på, som ligner et juletræ, vi har før. Det var bare med lys. Og jeg tror, vi har fundet ud af, hvad vi gør med alle pandepadderne. Tre af dem beholder jeg selv fra patronhærsnit. Eller fire er det vist. Og så er der vist seks, tror jeg, pandepadder, der skal på juletræet. Og fem pandepadder, der bliver jævet eller forgænget med en garjante, vi allerede har jævet for to år siden med de andre pandepadder. Og så bliver dem seks af dem til en anden gave, vi tager med i dag til juleaften. Ja, jeg siger ikke lige, hvad jeg bruges til hvad, fordi jeg ved, at nogen fra min familie ser med, så de skal ikke lige blive afsøgt med, hvad der er i mandengaven. Så det er det, det bruger brugt til. Jeg skal nok vise jer, når tingene er kommet op og hænge, altså de ting, vi sendte hånder, når der kommer snor af det, så har jeg nok ikke snor i dem før. Måske først i morgen eller i overmorgen. Nu skal vi jo lige have overstået julen, og så kan vi bruge tid på, ja, jeg skal også jo have pakket andet det ud, eller fundet et sted til andet det, jeg har fået i kæner. Ja, det kan jeg også filme, når jeg har fundet et sted til andet det, jeg har fået f.eks. i YouTube og ugenkanal. Men ellers så var det dagens episode. Jeg tror, den er en smule længere end de andre adventer, men det går vel. Så vi ses faktisk allerede i morgen, fordi i morgen kommer juleaften videoen op. Fordi det passer jo med mandag, så det kan jeg glæde til. Og så fra i morgen af, så begynder jeg at uploade hver anden dag igen. Altså mandag, onsdag og fredag. Fordi så burde det, som det peger. Men hvis I kunne give videoen, må jeg meget gerne smide den et like. Det vil gøre mig rigtig glad, og det vil støtte mig rigtig meget. Og hvis du er ny og ikke har abonneret til mig endnu, og kan give mine videoer og kan lide at følge med, så er det altså en rigtig god idé at gå ned og abonnere til min kanal. Støt mig og gør mig rigtig glad. Og det gør så, at det nemmere kan finde videoer senere som de første. Og så kan du altid fortryde, hvis du vil give mine videoer igen, og det er gratis at abonnere, så hvorfor ikke gøre det? Og ellers så håber jeg på, at I får verdens bedste juleaften, får hygget jer med familien, og ja, nyde aftenen. Og så husk, juleaften handler ikke kun om at få gaver. Det handler også om at give gaver, og at hygge sig, og nyde ens familie, og nyde hyggen, og se julegæden i andres øjne med at se ens gave på åbnet. Man skal ikke altid kun tænke på at sende og få gaver. Så husk det. Nyd aften, fordi den går virkelig stærk om lidt. Inden man ser os om, så er de budt den 25. og så er julen overstået. Og så tænker man, jo, det var ikke, jeg havde ikke nået ikke at nyde den, som jeg lige troede. Men ja, det vil jeg bare lige sige, fordi det er meget vigtigt at nyde julen og nyde at være sammen med sin familie og dem, man holder af. Men ellers håber jeg på, at I også er sødmandskuer pænt og snakker pænt, og I passer på hinanden. Og ellers så må I få en fortsat god dag og en fortsat god aften i aften, selvfølgelig. Og jeg skal nok filme hele dagen i dag. Jeg kommer til at filme hele dagen i dag, som så kommer op i morgen. Og jeg filmer hende i juleaften. Det kan jeg glæde jer rigtig meget til. Jeg glæder mig at finde til at filme det. Det skal jeg i gang med herefter. Men vi ses i morgen. Jeg skal holde igen magt til mig for jeres det der kærlighed. Fortsat god dag. Og rigtig glæde jul. Hej hej. I det bedste. Hej hej.